afstanden fra solen til jorden, der kan vi for eksempel bruge Keplers tredje lov, som lyder P1 over P2 i anden, og det er så det samme som A1 over A2 i tredje. Hvor at P1 det er vores Venus' omløbningstid, som er på 224,82 døgn. P2 det er jordens omløbningstid, som er på 365,25 døgn. De 0,25 det skyldes skud. Ja. Da vi er nødt til at isolere A1 over A2, fjerner vi potensen herover og laver en kubikrod af P1 over P2 i anden. Og da vi ved, at hvilket jo er lig med A1 over A2. Ja. Og da vi ved, at P1 er 224,7 og P2 er 365,25 og vi stadig har parentes, og vi så har anden, så kan vi dermed udregne A1 over A2. Ja. Og det giver så (0,72). Vinkel E det er den vinkel, vi finder mellem de to yderpunkter på Venus. Dermed bliver der dannet en vinkel her, som vi kalder for vinkel E. Hvis vi kender vinkel E, kan vi finde vinkel V, som er den her vinkel, der ligger her. Det gør vi ved at sige V er lig E over 0,72, og 0,72 var jo vores A over AN, eller A2. For denne figur har vi lavet en lige linje fra jordens centrum til Venus' centrum. Denne linje kalder vi for J til V. Og vi har en vinkel heroppe, som vi før kaldte V, men i den her vinkel der er det kun en halv V. Derfor kalder vi den halv V. Det kan vi så bruge op i vores linje her. Så vi siger tangens til en halv V, og det er så det samme som en halv gange D til A til B over J til V. Men da det er J til V, vi gerne vil have fat i, går vi ned og sætter den og isolerer den. Derfor bliver det J til V er lig en halv D A til B over en tangens til en halv V. Der går de halve ud med hinanden. Derfor så bliver det J til V, som er lig med 0,28 gange J til S, som er jorden til solen. Derfor bliver det jorden til solen er lig jorden til Venus over 0,28, og 0,28 er hvad der er tilbage fra jorden til Venus, fordi vi har fra Venus til solen. Og ergo så er det den her form, man skal bruge til, hvis man skal finde afstanden fra solen til jorden. Dette kan vi bevise med at sætte et et-tal ind på jorden til solens plads, sådan så det bliver og det her det er så 1, så bliver det 0,28 her over 0,28 her, hvilket jo giver